Giovanni Domenico Tiepolo var søn af Giovanni Battista Tiepolo, som har malet det værk, der hænger lige ved siden af i salen her, motivet med Aeneas, der frier til Latinius' datter. Her er det sønnen, der har malet et maleri, som udgør et af en serie malerier om gadelivet i Venedig. Han var fulgt med faren til Madrid, hvor han faren skulle udsmykke kongepaladset. Sønnen gjorde sig så til specialist i de her gadelivsmotiver, som der var godt særlige i Spanien. Her er det Pulcinella, den her latterlige figur, der bliver båret frem i procession, ført an af Commedia dell'arte, traditionens andre figurer.